igen blevet onsdag og tid til Hirtshals Bindslev Avis. Redaktøren har denne gang været forbi byrådsmødet i Hirtshals og giver her en rapport. Hirtshalsstoffet. Der er udarbejdet et projekt, der omfatter renovering af sløjt- og hjemmekundskabslokalerne på Hirtshals skole. Der søgtes om frigivelse af midler til projektets gennemførelse. Hirtshals skole er i gang med en omfattende renovering af skolens faglokaler. I den forbindelse har skolen i 2007 taget nyrenoverede naturfagslokaler i brug. Næste etape er sløjt- og hjemmekundskabslokalet, der ikke er renoveret siden skolen blev bygget. Og derfor fremstår som meget nedbrudte og aldeles utidssvarende. I projektet indgår en total renovering af en total renovering af sløjt- og hjemmekundskabslokalet. Renoveringen omfatter mindre ændringer i ruminddelingen, nye overflader på gulve og lofter og nyt inventar. Hele molevitten indrettes således, at arbejdsmiljølovgivningen overholdes. Der skal endvidere etableres et multirum i de gamle gårdtoiletter, der er beliggende mellem sløjt og hjemmekundskab. Dette lokale kan bl.a. benyttes til teoretisk undervisning i de to dag. Endelig etableres der et handicaptoilet i forbindelse med multirummet, ligesom adgangsforholdene for kørestolsbrugerne forbedres. Angående de gamle toiletter, her er det oventegnet, der siger noget, så var de i min skoletid, det er for efterhånden 40 år siden, noget af det mest modbydelige og ulækre, man kunne tænke sig. Ofte sneg vi os op på gangene inde i skolen og fik besørget. Det var ikke velset, men ind i alle henseender befrielse. Er det forkert forstået, vil jeg gerne rettes.